Det er så små tiger. Der er mange gamle filmer, der ikke findes. Der er en polsk skrækfilm. Den er meget god. Meget drama i denne film. Jeg tror, at det der er Ben Afflecks bedste film. Ja, James Belushi. Godt action skuespiller. Det der er beviset. Brugt i Texas, det var. Hej, skat. Nej. Har du slugt dem? Ja. Den her er min nye form af regi. Jeg ser, det der er din barndom, og den findes ikke mere. Nej, man må det dør. Barndommen må det dør, før du skal blive en voksen mand. Du er det for sent. Han er allerede død. Det kan ikke gøre noget ting. Det er håbløst. Sort som dit liv. Tænker da godt, den er 10 år siden. Mor dog. Jeg tror ikke, det forstod mig. Det betyder for mig. Og jeg ved ikke, hvor jeg skal gøre uden dig. Jeg er ikke rigtigt. Ja, nu tror jeg. Hvad er det, jeg kan sige? Jeg forsøgte at sige, at jeg er meget mere end din bror. For jeg er også din far. Kom. Det er meget vigtigt, når man er en filmskaber, at have en vision. En mand, der har en vision, er Hitler. Du læser om den mand i min film, Krydsende cyklister, der dræber cyklister. Så havde Hitler en meget stærk vision. Læser om jøder for Hitler, så er cyklister det store problem i denne mands værd. Han føler, at han måste gøre en endelig løsning.
sorg er den det er den reneste følelse, der findes. Men en ren sorg er som en form af virkelighedsgennemskabning. Man ser virkeligheden så som den er, ikke så som man tror, at den skal være. Jeg lider ting, der er røde, altså diskotek, låt og pølse. Rökning är förbjuden här inne. Godt, siger du? Du får inte röka här inne. Ja, fuck dig, jeg skal. Det jeg vil sige er, at sorg er en meget smuk følelse. Ikke når det sker, når den er dyster, uden resultatet man skærer efter, det man er dyster. Død og ødelæggelse er emner, der har berørt tidligere i andre filmer. Blandt dem er Sygehus, et meget stærkt drama. Det handler om en mand, der er en lærer. Han ved, at han ikke kan redde livet på alle mennesker, der kommer til sygehus. Når han ser død hver dag, så han bryder sig i, han kan ikke føle nogen ting længere. Morgen. Nå. Har du en øl? Ja. Tak. Hvad laver du? Jeg laver en hjerneoperation. Og i 5 minutter. Skål. Alle danskere er over alkoholister. Det er det, som er sandheden i denne film. Det er meget lidt krydsningslister. Ikke kun for, at der er det samme hovedrolleskuespiller, men der er en meget lidt teater. Helvede gjorde det! Det er min film! Jeg er instruktør! Det vigtigste værktøj hver instruktør her er sine skuespillere. For at vise mine skuespillere, hvis man er og bliver så voldsom man kan være. Jeg har gjort her, at jeg har lukket ham i 3 dage og ikke åbnet døren. Så nu er han vildt og her som en dyr. Han føler, at han måste dræbe nogen. For helvede, åbne døren! Det er godt. Jeg skal dræbe dig! Jeg elsker det! Gå ind, jeg skal dræbe dig!